I starter sæsonen i Brøndby, der taber I 6-1. Det bliver nok vendt til en skrivebordssejr. Mm. Så taber I 1-0 hjemme, hvor I egentlig spiller lige op med dem, og så ender I med at slå dem ud af pokalen her i sæsonens sidste kamp. Hvad siger det om truppens udvikling gennem den her sæson? Jamen, det siger bare, at kvaliteten egentlig har været der. Men det tager også tid at få relationerne til at sidde. Og det... Altså, vi har selvfølgelig stammen spillet sammen i foråret, men de spillede ikke på de positioner, som de spiller nu. Der var vores anfører, Katrine Grydholt, for eksempel central midtbanespiller, ikke? Har spillet stopper stort set hele sæsonen på nær den første Brøndby-kamp. Jeg tror faktisk, det er kun Brian Reed, den anden forsvarer, så Asla Johannesen, der sådan har spillet deres position, som de også gjorde i foråret. Så det tror jeg, det der med at få relationerne til at sidde og få det sat sammen til noget, der kan man sige, kunne matche det, vi skal møde, det har vi ligesom brugt lidt tid på. Jeg vidste godt, kvaliteten sådan i den enkelte spiller og i truppen var der, men det der med at få sat det sammen, ikke, og det tror jeg bare, det er sådan en naturlig konsekvens af, at vi også har kunne spille sådan nogenlunde med de samme hold. Vi har måske haft en eller to udskiftninger sådan fra gang til gang, ikke? Og det har nogle gange også bare været på grund af, hvordan træning har været, at de er blevet skiftet ud, eller lidt et andet type valg. Det har egentlig ikke været, fordi at der har været nogle sådan skader eller noget. Så vi har egentlig haft alt sammen til rådighed. Så jeg tror bare sådan en naturlig udvikling på det, fordi at tingene kommer til at sidde bedre, de kender hinanden bedre og sådan noget. Og så, som jeg sagde, det med mental, at vi også, altså efter 1-0 herude, troede på, at vi kunne slå den. Og det synes jeg, man sagde i den sidste kamp, altså det er os, der har den rigtige tænding. Og det er os, der har det rigtige bid i nærkampen, og de der 50-50 bolde får vi vundet og sådan noget. Altså det er jo tit det, der i de tætte kampe kommer til at afgøre det. Det er sådan lige, hvem vælger det mest, og også lige hvem rammer, kan man sige, rammer dagen, ikke? Altså vi er bagud 1-0, men alligevel tror vi på det, hvor andre hold, hvis de kom bagud 1-0 med Brøndby, så blev det sådan lige, nu bliver det endnu sværere, ikke? Så det der relationerne og så det mentale aspekt, det tror jeg, det har været afgørende for vores udvikling. Hvordan arbejder I konstant med udviklingen herfra? Vi har jo en style of play, som vi forsøger at arbejde ind, og jeg vil sige, ikke fordi vi har sådan gået på kompromis med den i nogle henseender, men vi har sådan måske droslet ned på noget, som lagde lidt mere i, at vi skulle bruge tid på. Der har vi måske taget det sådan i mindre bidder, fordi at det er sådan et kompleks kompendium, man skal igennem og skal lære, og her siden som er her og har udviklet den, har brugt 10-15 år på at fintune, og alle spillerne, der kommer ned fra akademiet op, ikke? Og man kan sige, vi har et hold, der er 2,5 måneder gammel, og så skulle have de der ting til at sidde i skabet der, altså jeg har haft sådan meget fokus på, at intensiteten har været den rigtige, fordi og det er sådan baseret på min erfaring med at, med at arbejde med havde det de bedste kvindelige damespillere i Danmark i mange, mange år, så man kan sige, intensiteten, det er altid det vigtigste træning, fordi hvis man ikke kan komme op og træne i en rette intensitet, så kan du heller ikke gøre det i kampen, og det er derfor Brøndby Fortuna, de rigtig mange gange slår de andre hold. Selvfølgelig har de også gode spillere, men det har de andre hold også. Men det er fordi, at de formår at træne i en højere intensitet, og så tage det med på banen, eller spille i en højere intensitet. Og det har sådan haft meget fokus på, at vi har ramt det. Og så har vi selvfølgelig, vi kører op med en taktisk periodisering, det vil sige, at når vi er igennem en uge, så kommer vi igennem de dele, vi nu skal igennem, så der er ikke sådan, hvordan resultatet er i weekenden, det afspejler ikke den næste uges træning. Så for eksempel i aften har vi noget test, men i morgen der skal vi køre, opbygningsspil ud fra boksen og sådan noget. Og det kan man sige, det gør vi så tirsdag der. På torsdag kunne det være omstilling for eksempel, ikke? Så der kører vi sådan en cyklus, hvor vi når igennem det hele. Og der er alle træningerne sådan set bare tilrettelagt efter den cyklus. Men så kan man sige, jeg har bare haft lidt mere fokus på, at
lave nogle spil, hvor at intensiteten var i højsædet. For det er sindssygt vigtigt, hvis man kan begå sig. Altså, det var også det, de fandt ud i kamp 1 mod Brøndby. Hov, det her det går stærkere. Så jeg tror, det er sådan... Det er den måde, at vi sådan har grebet det an på og har vist sig at være succesfuld. Og så kommer det med style of play. Det kommer bare stille og roligt. Jeg tror, måske når vi et år længere frem i den her, jamen så kan man måske se endnu tydeligere i vores spillestil. Jamen, det er de ting, vi gerne vil. Ikke? Men lige nu, og det er også det handler om, vi er et første hold, og vi er ikke et akademi. Altså, vi skal vinde kampen i weekenden. Og det er det, vi forsøger at gøre, uden at, kan man sige, gå på kompromis med, hvordan vi har planlagt vores træning.